Retsmedicinerne har nu fastslået, at den 42-årige entreprenør Jørn Brøgger Lund, der i går blev fundet død i sit hjem, han blev dræbt. Han døde af adskillige slag i ansigtet. Drabet skete på gården, der ligger på Gilbjergvej i den lille by Skodborg. Den ligger her i Sydjylland, lidt vest for Kolding. Og lige der hviler en tung skygge over netop den lille by, der i øvrigt har godt 1300 indbyggere. For drabet på Jørn Brøgger Lund er det tredje i Skodborg på kun 3 år. 1. januar 2008 blev en 53-årig mand dræbt af sin stedsøn med flere knivstik. Og 6. juni 2009 blev en 33-årig mand skudt af sin kæreste og dennes ekskæreste. Og så altså det tredje drab i går, da liget af Jørn Brøgger Lund blev fundet af hans egen far i øvrigt. Politiet har endnu ikke noget motiv til, hvorfor han blev overfaldet. Flaget er der på halv i Skodborg. Det er tredje gang landsbyen må sænke flaget på grund af et mord. Jeg synes jo, det er lidt fantastisk, at sådan en lille by skal være udsat for så mange mord, som mig, som nu har været her i de sidste 3 år. Kai Jørgensens radioforretning har ligget her siden starten af 70'erne. Dengang en landsby, som så mange andre. Sådan er det ikke længere. Jeg har lige en kammerat, der ringede fra København, og hans mor, hun siger hele tiden, pas nu på, Jørgen, for det er så farligt over i København. Det er meget farligt her, som over dem forholdsvis ikke går. Ved den lokale brus møder vi Gurli Thorlak. Hun er genbo til den dræbte. Det er for meget. Alt for meget. Jeg synes, det bliver for tæt på lige pludselig. Få kilometer derfra er politiet i gang med at samle tekniske beviser, såsom DNA og fingeraftryk, på den landejendom, hvor Jørn Brøgger Lund blev dræbt. Har han fjender, og hvordan går det i forretningslivet, hvordan går det med kærlighedslivet? Det er det, vi er ved at finde ud af. Og når vi har fået alle de her oplysninger ind, analyseret dem, så har vi måske et billede af et eventuelt motiv. I den lokale venstreforening beskriver de Jørn Brøgger Lund som engageret, positiv og flittig. Jeg har talt med en af hans nære venner. Han fortæller, at Jørn Brøgger Lund var en rolig type, der aldrig kom i håndgemæng. Han drev en sund virksomhed, og han havde ikke noget som helst med det kriminelle miljø at gøre. Beboerne i Skodborg har deres egne teorier om, hvad der kan være sket med den 42-årige. Jeg tror på, at den måde, de gør det på, at det kunne være noget østeuropæer, ligesom vi har set andre steder, hvor de slår folk mere eller mindre ihjel. Det kan være nogle af de unge, men altså, vi synes aldrig, vi har noget bøvlet med nogle af det. Ifølge politiet er der ingen tegn på indbrud, huset var ikke rodet igennem, og der var ingen tegn på kamp i døren. Vores første indtryk er, at det ikke er et hjemmerøveri. Selvom mordet på Jørn Brøgger Lund bliver opklaret, så vil der altid ligge en skygge over Skodborg. Man bliver da mærket af, det er helt sikkert, man gør. Og nu sker det igen. Og politiet er endnu ikke helt færdige med at analysere alle resultaterne af obduktionen af den dræbte 42-årige mand.